Velkommen til Salgschef.dk og det her online kursus, som vi har valgt at kalde Salg på 10 minutter. Jeg hedder Jakob Hanberg, jeg er salgschef og indehaver af Salgschef.dk. Det er mig, der skal prøve at guide jer stille og roligt igennem det her lille online kursus, sådan så I får sat tankerne lidt i gang omkring salget og hvad man egentlig sådan lige helt basalt skal have styr på. Vi har valgt at kalde kurset Salg på 10 minutter. Det har vi, fordi at det skal gå relativt let. Det skal være nemt at komme igennem. Det er ikke de helt store salgsstrategier, vi tager fat i det her kursus. Det gør vi i nogle andre kurser. Vi starter med at kigge lidt på en salgsstrategi. En salgsstrategi består selvfølgelig af rigtig mange elementer. Vi har prøvet at pille en lille smule af elementerne ud, i hvert fald de elementer, som man bør koncentrere sig lidt om. Vi har en lille sælger her i den blå trøje, og vi har hans salgsmål oppe i højre hjørne, symboliseret ved en pose penge i det her tilfælde. Men han vil gerne have lavet et salg og have tjent lidt penge og være glad og tilfreds. Hvis nu den her sælger ikke har en salgsstrategi, men arbejder sådan lidt ud fra, hvad der lige sker omkring ham, så vil hans vej til målet typisk se sådan her ud. Det kan være, der var en messe. Det kan være, der var en telefonsælger, der forstyrrer ham lidt. Eller det kan være noget helt tredje, der tager hans fokus i kortere eller længere tid. Det gør vejen til målet lang og kringlet, og det tager bare tid at opnå det mål, man gerne vil opnå. Vi kan også vælge at lave en klar salgsstrategi for, hvordan vi vil nå op og få gennemført vores salg, sådan at vi tjener nogle penge og kan drive vores virksomhed videre. Det er symboliseret her ved den røde streg, og det er jo tydeligt at se, at den røde vej er nemmere, hurtigere og mere enkelt end den blå vej. Så kan vi jo stille spørgsmålet, er det vigtigt med en strategi? Eksemplet her viser, at det er vigtigt. Jeg mener helt personligt, at man ikke kan drive en virksomhed uden en salgsstrategi. Man bør gøre sådan nogle overvejelser omkring sit salg og omkring sin strategi for at opnå de resultater, man gerne vil. Hvad gør man så? Jo, man starter med at segmentere sine kunder, og man starter med at segmentere sine produkter. Når man har gjort det, så har man en rigtig god idé om, hvilke kunder er det, vi har i dag, eller hvilke kunder er det, vi gerne vil ud at have, og hvilke produkter har vi kan tilbyde til de enkelte kunder. For det er nemlig ikke sådan, at fordi man har kunde A, så skal han have alle de produkter, vi nogle gange har i virksomheden. Det kan være, at han skal have produkt 1, 2 og 3, og kunde B så skal have produkt 8 og 9, og så videre. Det er meget vigtigt at gøre op med sig selv og sige, hvilke produkter til hvilke kunder. Dækningsbidrag. Hvor tjener vi penge? Det er jo ganske dejligt at få solgt nogle varer til nogle kunder, men hvis vi ikke tjener penge på dem, så kan det være ligegyldigt. Så det der altid er en rigtig god idé, både når man skal ud med et nyt produkt, men bestemt også, man har en forretning, der allerede sælger rigtig godt, det er at kigge, hvor tjener vi pengene. De kunder, vi har i dag, jamen, er de rentable? Er det sådan, at vi rent faktisk tjener penge på dem? Eller går alt vores tid med de her kunder på at lave diverse administration, reklamationer, hvad det nu kunne være? Var det i virkeligheden bedre, at vi sagde til kunden, kære kunde, det er ikke fordi, vi ikke vil handle med dig. Vi tjener simpelthen bare ikke penge på dig. Så enten er vi nødt til at gøre noget, eller så er du nødt til at købe dine ting et andet sted. Det er selvfølgelig lidt firkantet sagt, men man må faktisk godt sige nej til en kunde. Det er faktisk okay at sige nej til en kunde, hvis man ikke mener, man kan tjene penge på ham. Gør det varsomt, men lav den her beregning på, hvad skal produktet koste, for at det faktisk er rentabelt, for at der er noget ekstra at give af til interne omkostninger i virksomheden. Det næste, der er rigtig vigtigt i en strategi, det er at sige, hvem er vi, og hvem er konkurrenterne. Vi kan alle sammen kigge ud i markedet og sige, de har god succes, vi kopierer dem, og så får vi også succes. Det får I ikke. Kig på jer selv, definer hvad for nogle værdier det er, I har. Kig på konkurrenterne, prøv at se, hvad det er for nogle værdier, de har, og find så ud af, hvor der er plads i markedet. Søg derhen, skab jeres eget lille fokusområde i markedet, hvor der er plads til jer, og dermed vil I opnå succes og få solgt jeres varer, da der ikke er den helt store konkurrence.
Når vi har styr på alt det her, så skal vi selvfølgelig finde ud af, hvem er det, vi sælger til. Hvem er vores kunder? Vi har jo defineret det før, hvem vi gerne vil sælge til. Men sælger vi traditionelt business to business, som også bare bliver kaldt i daglig tale B2B. Det kan være til erhvervsvirksomheder, altså virksomheder, som er slutforbrugere af det her produkt, vi nogle gange sælger. Det kan være til detailkunder. Det vil typisk være mindre selvstændige erhvervsdrivende, som køber en vare af dig og sælger i sin butik. Eller det kan være til butikskæder. Det kan være nogle af de store dagligvarekæder, nogle af de store elektronikkæder. Der er det et lidt andet game at sælge varer, i det at man skal have rigtig meget styr på, hvornår man kan levere, hvad man kan levere, hvilken rabat man ønsker at give, når de opnår nogle bestemte salgstal osv. Og det er et helt kursus for sig selv. Men man skal i hvert fald gøre sig nogle tanker omkring kæder og generelt omkring kunder. Der er også business til consumer eller B2C, altså salg til herre og fru Danmark kan man kalde det. Her kan man så igen dele det op og sige, jamen sælger vi aviser via telefonsalg om aftenen, sælger vi via en webshop, sælger vi via en butik, sælger vi hvordan sælger vi det? Der er masser af muligheder, men kigger man lidt på, om man sælger online eller offline, er der i hvert fald nogle ting, man lige skal gøre sig nogle overvejelser omkring. Endelig kan man sælge business to public, det vil sige, det er til stat, og det er kommuner og regioner osv., og det er typisk lange processer, hvor der er rigtig, rigtig meget arbejde, inden man får gennemført salget. Det er en god idé at gøre sig nogle tanker omkring det, og så få solgt det på den rigtige måde til det rigtige publikum, eller den rigtige kunde, kan man sige. Hvordan sælger man så? Jamen, der er jo nogle forskellige salgsmodeller, som man kan bruge, som efterhånden er almindeligt kendte. Man kan finde rigtig meget information omkring de her salgsmodeller på internettet. Og jeg vil gennemgå 2 af dem her. Så kan I altid google dem bagefter, og så vil I kunne læse meget mere om dem. Men de er rigtig gode at kunne. Den første, den hedder AIDA. Den er meget kendt i forhold til at skrive et salgsbrev. Det handler i al sin enkelhed om at skabe noget opmærksomhed i overskriften, sådan at modtageren tænker, det vil jeg godt bruge 5 minutter på at læse. Når man har skabt den her opmærksomhed i overskriften, jamen, så skal man skabe den første interesse. Det gør man typisk ved et par linjers uddybning af overskriften, der giver rigtig meget interesse for modtageren af det her brev. Derefter jamen, så skal man skabe en trang til at købe det her produkt, den her ydelse. Hvorfor skal jeg som modtager af det her brev købe det her produkt, du nogle gange har sendt mig et salgsbrev omkring? Og sidst men ikke mindst, jamen hvad skal jeg gøre som kunde for at få det her produkt, for at komme i kontakt med dig? Der skal være en eller anden form for handling. Det kan være mange ting. Før tiden brugte man meget med, at man skulle udfylde det nederste af siden og faxe tilbage. I dag kunne man gøre det på så mange andre måder med sende en e-mail, gå ind på en hjemmeside. Man kan også som afsender af det her brev skrive, jeg ringer til dig i næste uge, følger op på det her. Det er bare vigtigt at huske. Har du valgt at sige, at du vil følge op, og du ringer på onsdag, jamen så ringer du på onsdag. Du ringer ikke på torsdag, du ringer ikke på tirsdag. Du ringer på onsdag. Den anden model, den hedder Bala. Den er lidt mere ukendt, tror jeg, end AIDA. Men bestemt rigtig, rigtig god. Forestil dig, at du sidder over for din kunde til et møde. Kunden har et behov. Han fortæller dig om nogle udfordringer, han har i sin dagligdag. Han gerne ser løst. Det her behov er skabt. Du får ham til at acceptere, der er et behov. I det øjeblik, han har accepteret, der er et behov, så vil han faktisk gerne lytte på dig, hvis du har en løsning. Du skal præsentere din løsning, og igen skal du have
din kunde til at acceptere, at den løsning, du har præsenteret, den dækker hans behov. Når du så langt, så er du tæt på at få solgt din ydelse, dit produkt, i det kunden har accepteret, behovet er der, løsningen er der. Så det er 2 rigtig, rigtig gode salgsmodeller. Jeg kan anbefale, at man søger på internet efter lidt mere information om dem. Der er rigtig meget information om dem på internettet. Jamen, I skal bare google AIDA og Bala, så skal I nok finde det. Det er i hvert fald værd at bruge 10 minutter på at læse om det. Sælg udbytte. Det er super, super vigtigt, at når man sælger udbyttet, at man ikke sælger en masse tekniske specifikationer, som folk, der måske ikke er så salgsorienterede, desværre har for vane at gøre. Vi kender alle sammen eksemplet med den her computer i tilbudsavisen, der kommer rundt hver lørdag. Den har så hurtig en processor, den har så mange RAM. I virkeligheden er det bare egenskaber ved produktet, og i virkeligheden ikke, hvad får jeg ud af det. Der findes nogle modeller igen, som man selvfølgelig kan læse meget mere om. Jeg vil kort gå igennem EFO-modellen. EFO står for egenskaber, fordele og udbytte. Hvis vi tager et lille eksempel, jamen så har vi et eksempel med 100 megabit internet. Det er en egenskab, det er hastigheden på det her internet. Jeg er ikke den, der ved allermest om internethastighed. Det interesserer mig dybest set ikke, hvor hurtigt det er. Hvad er fordelen ved det her, at det er 100 megabit? Jamen fordelen er klart, at det giver en hurtigere overførsel af data. Og man kan sige, at det udbytte, det så giver, jamen det giver et hurtigere og et sjovere internet. Det hakker ikke, når man for eksempel ser en lille videosekvens osv. Udbytte, det kan jeg bruge til noget. Egenskaben er jeg faktisk ligeglad med. Så prøv at fokusere på, hvilken fordel giver det for kunden, og hvad giver det for en udbytte for kunden at købe det her produkt. Når I dertil, så er I nået rigtig, rigtig langt. Det man så kan gøre ud over det, så kan man selvfølgelig bygge videre, og man kan sige EFUIS er den næste model. Jamen hvad er det så? Jamen det er egenskaber, fordele og udbytte igen, men indvendinger og svar. For det er tit sådan, at kunden siger, ja, det er fint nok, at det er hurtigt og sjovere internet, men er det ikke for hurtigt til mit behov, eller er det ikke for dyrt? Og det kunne være nogle andre ting, han lavede af indvendinger. Det vi skal huske på, når kunden har en indvending, det er et købsignal. Kunden siger, det lyder faktisk meget godt det du siger, men jeg skal lige være sikker, inden jeg køber. Så indvendinger og købsignaler, husk det, behandle dem godt, professionelt. Det er her I skal kende jeres produkt, det er her I skal skære igennem med et helt rigtigt svar, fordi så har I faktisk salget allerede. Svaret på det her kunne være, jamen vi har også andre hastigheder, eller det er ikke så dyrt i forhold til hvad du får, eller i forhold til markedet, eller vi har også et billigere produkt, som næsten ligner, men selvfølgelig er det ikke helt lige så hurtigt, og det kan måske hakke lidt en gang imellem, men afhængig af hvad kunden bruger, kan det måske være det rigtige produkt. Så lær de her 2 modeller igen. I kan google dem, I kan læse meget mere om dem på internettet, og det er bestemt også værd at bruge 10 minutter på. Vi vil senere lave et lille online kursus kun i de her modeller, og igen også i de forskellige kundetyper vil der også komme nogle online kurser, som man kan se hos salgschef.dk. Nu er vi nået til, at vi er nået rigtig langt med kunden. Vi skal følge op på vores kunder. Vi skal huske, når vi har holdt et møde med kunden, vi har siddet og argumenteret for vores produkt, hvorfor det er godt. Vi har svaret på de her indvendinger, kunden har haft med. Vi har faktisk lavet tilbud, vi har sendt, vi har brugt tid på det. Jamen få nu fulgt op på dem. Det er så ærgerligt at bruge så meget tid, og så får vi ikke fulgt op på tilbuddet. Kunden vender ikke tilbage af sig selv, så det er dig, der skal gøre det. Hvis jeg aftaler, at I leverer noget til en bestemt tid på tirsdag kl. 18, jamen så bliver det leveret tirsdag kl. 18. Ikke tirsdag kl. 19 og ikke tirsdag kl. 17. Det er tirsdag kl. 18. Det er det, jeg lovede. Kniberne med at holde det, så ring til kunden og lad være at gøre det 10 minutter over 6, hvor det skulle have leveret kl. 6. Ring til ham mandag eller tirsdag og sig, kære kunde, jeg er ked af det. Der er desværre kommet det her i vejen.
så vi bliver nødt til at trække den til på torsdag, at det er okay med dig. Langt de fleste vil kunder sige, ja, tak fordi du ringede, det er jeg rigtig glad for. Selvfølgelig, det finder vi ud af, men kunne det måske blive en anden dag eller et andet tidspunkt. Sørg for at informere kunden. Hvis du lover mere end du kan holde, så vil du blive straffet. Kunden vil fortælle om sine dårlige oplevelser til sit netværk. Du vil derigennem ikke få anbefalinger via det netværk. Man siger gerne, at det koster 5-8 gange så meget at skaffe en ny kunde, som at holde på en eksisterende. Og det vil sige, det er altså værd at holde det du lover, fordi du dermed får mulighed for at sælge noget mere til den her kunde til en relativt lavere omkostning, end det koster at gå ud og finde en ny kunde. Hvis nu du har sendt et tilbud, og kunden måske ikke lige sådan tænker, nu ligger jeg ordren, så spørg efter dem. Det må man faktisk godt. Man må godt sige, kære kunde, ved du hvad, jeg vil rigtig gerne have dig som kunde i vores forretning. Hvordan får jeg det? Spørg direkte. Det virker. Når du nu har fået kunden som kunde, du har leveret en vare, du har selvfølgelig leveret den til tiden, jamen så ring da lige til kunden efter den her carport er færdig og spørg om han er glad og tilfreds. Er der noget han ikke er tilfreds med, så skal du nok høre det. Men omvendt er han glad og tilfreds, så er det jo rart at vide, at der går en glad kunde rundt, som man kan anbefale dig videre. Og så spørg ham, når han nu siger, at han er glad og tilfreds. Kære kunde, jeg er glad for at høre, at du er tilfreds med det produkt eller den ydelse, vi har leveret. Kunne der være 1-2 andre i dit netværk, som du tror, der kunne bruge vores ydelser eller produkter? Fordi så vil vi da rigtig gerne tale med dem. Det er en god og en billig måde at generere nye kundeemner på, og det er bare rigtig meget nemmere at ringe op til det her nye kundeemne og sige, jeg talte lige med Søren, han sagde, du måske kunne være interesseret i det her, eller havde behov for det her, har du lyst til at tage et møde om det? Det var et online kursus fra salgschef.dk. Der kommer mange flere i fremtiden. Det du har mulighed for nu, det er at købe en time salgssparring. Det foregår via Skype. Det koster 399 kroner for den her time. Det er et særligt tilbud, fordi du har taget det her kursus. Det du egentlig bare skal gøre, jamen, det er at ringe til os på 70 20 88 77. Fortæl du gerne vil have den her Teams salgssparring via Skype, og så selvfølgelig lige oplyse koden, der hedder kode 399, så vi ved, at det skal koste 399 for dig. Tak for denne gang, og vi håber at se dig tilbage på et af vores øvrige online kurser.